Hej på bloggen. I dag der skal vi snakke om de nye Kerastase produkter, Aura Botanica. Og den her video er sponsoreret af Kerastase, bare lige til info, hvis nogen skulle være i tvivl. Men de har lavet en helt ny serie, som hedder Aura Botanica, og som altså består af 96% naturlige produkter, eller naturlige ingredienser, hvilket jeg virkelig synes er lækkert, og nu har jeg testet dem i et par uger nu, og har virkelig været glad for at bruge dem. Jeg døjer selv med rigtig meget elektrisk hår, og jeg vil sige, at de her produkter har virkelig været med til at gøre, at mit hår er mere nemt at arbejde med, altså, og det ser bare meget flottere ud, og så dufter det fantastisk. Og de kommer i sådan en serie med en shampoo og en conditioner, og de ser jo seriøst smukke ud i sig selv. Og så kommer der sådan to lækre ved siden af, man også kan købe. Som er, altså den her, det er sådan en spray, jeg bruger til spidserne med håndklæde tørt hår, som jeg vil vise lige om lidt, fordi det er min absolut favorit. Og den her, det er sådan en kokosoliekoncentrat, som er sådan sindssygt koncentreret, og man skal virkelig ikke bruge særlig meget af den, og det jeg rigtig godt kan lide ved den her, det er, at man faktisk også kan bruge den på huden. Den er simpelthen så fantastisk i sig selv, og jeg kan jo virkelig godt lide det der med, at man kan tilføje produkter, som man tilfører til sit hår, og man også kan proppe det på sin hud, og det siger jo også lidt om produktet i sig selv. Og man får altså bare en sindssygt lækker hud af det. Nu har jeg lige proppet den på her. Og det dufter så fantastisk. Altså virkelig. Jeg synes virkelig, det er fantastiske produkter, det her. Og det er ikke bare noget, jeg siger. Det er virkelig bare fantastisk. Og jeg kunne forestille mig, at den her olie ville være så lækker at påføre, når man har været i solen, og man er blevet brun, og så skal ud om aftenen, og ligesom kan tilføre den her. Så man får sådan en rigtig naturlig lækker glød og glans til huden. Og det samme med håret. Det er, når du propper den på huden, så skal den ikke skylles af. Den kan ligesom bare absorbere ind i huden og blive lækker, og din hud den dufter bare fantastisk. Og det gode ved de her produkter er også, de dufter rigtig godt, men det er naturlige dufte. Det er duft af citron, kokosolie, arganolie og alle mulige lækre dufte. Det dufter af sådan noget grønt te, altså det dufter af spa, naturlige produkter, lækre produkter. Hvis du propper den her i håret, så skal den skylles ud igen. Den skal egentlig bare ind og pleje spidserne eller rødderne, hvor end du vil ind og proppe det i. Du kan proppe det i din body cream, du kan proppe det direkte på huden. Jamen altså, du kan faktisk gøre hvad som helst, og der er ikke nogen silikone i eller noget som helst. Så det er jo egentlig bare sådan en lille bid under. Det er i hvert fald det, jeg synes. Men nu til sagen. Fordi det her er shampoo conditioner. Den bruger jeg, når jeg er i bad. Og et lille tip, som man også altid gør hos frisørsalongerne, det er, brug shampooen to gange. Du starter med at vaske dit hår i shampooen, så skyller du alt overflødigt af, kan man sige. Alt det, du har i håret, som kunne være produkter eller snavs, støv, whatever. Og så når du har skyllet den første gang ud, så prøver du shampoo igen. Fordi så går du ind og renser håret derefter. Det er bare et lille tip, og det er noget, jeg altid har undret mig over, når man er til frisøren, det er, hvorfor vasker de hår ens to gange? Så det spurgte jeg om, og så fik jeg lige en lille forklaring. Så brug shampooen to gange, og så en conditioner. Jeg bruger conditioneren til spidserne, sådan så det ikke kommer op i hovedbunden, fordi det behøver jeg egentlig. Det er mere spidserne, der skal arbejdes omkring, synes jeg i hvert fald. Du kan også tilføje den her olie, hvad kan man kalde en koncentrat, til din conditioner, og så skylle grundigt ud bagefter. Det gode ved de her produkter er, at du kan mixe og matche med dem, og det kan jeg super godt lide. Når du så har gjort det, og dit hår er håndklædetørt, som det er nu, så tager vi det lige af. Her, så er det håndklædetørt. Når det er det, så kan du tilføje den her, og det er min absolut favorit. Jeg elsker produkter, man kan tilføje til håret, efter man har været i bad, og man føler sig lækker. Normalt bruger jeg ikke noget, fordi at, som jeg også sagde til dem inde i salongen for Kerastase, at jeg har bare ikke et vidunderprodukt til mit hår, og derfor ender jeg bare med ikke at gøre en dyt ved det. Så nu har jeg fundet den her, og den har jeg altså givet en chance. Du skal ryste den rigtig godt.
Du kan enten spraye det i dine hænder. Det har jeg gjort et par gange. Sådan der. Så kan du gøre sådan. Tag det i dine spidser. Du kan også gøre det direkte på håret. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange spray man skal bruge, men jeg er sådan lidt... Jeg kan godt lide at have følelsen af, at der kommer en masse lækkert i, der kan arbejde for dit hår. Så derfor så sparer jeg ikke på det. Men det er altså bare sindssygt lækkert. Det her, det er en Moisturizing Oil Mist. Og jeg synes bare, den er så fantastisk. Altså, den står bare på mit badeværelse nu som min absolut favorit. Og det gør det, fordi at den bare er rigtig god mod mit hår, og efter jeg har født og ammet og gjort ved, jamen så er mit hår egentlig startet på ny, hvis man kan sige det, men det har også været igennem en hård omgang. Så nu er jeg bare begyndt at tænke mere over, hvordan jeg plejer mit hår, hvordan jeg beskytter mit hår. Og der er jeg så startet med den her serie, og har ligesom gjort mit bedste for at passe på det. Det jeg godt kan lide ved de her produkter er også, at du kan tage et hvilken som helst produkt, og så kan du kigge bagpå og læse, hvad der er af ingredienser. Og det er bare sådan, altså, det er sådan noget, jeg normalt ikke gør, men når man læser sådan nogle ting, så tænker man også bare, at man påfører en masse lækker til dit hår. Det kunne for eksempel være, at det er 96% naturligt. Det fortalte jeg før. Så kunne det for eksempel være, at der er essentiel appelsinolie i, og det giver jo også bare en fantastisk duft. Så er der arganolie fra Marokko, og så er der kokosolie fra Samoa. Og det er bare, det lyder bare lækkert, altså. Og det er bare sindssygt lækre produkter. Det er lidt i den dyre ende, men jeg vil sige, dit hår er altså også dyrebart. Din hud er dyrebar, din krop er dyrebar. Du skal tænke over, hvad du propper i dit ansigt, hvad du propper i din mund, og hvad du propper i dit hår. Og derfor så synes jeg virkelig, at det er alle pengene værd, og jeg har bare været sindssygt glad for den her oplevelse, som det her har givet mig. Ja, jeg vil linke til produktserien nedenunder her. Nu vil jeg lige gøre mig færdig, så I kan se, hvordan det færdige resultat gør af mit hår. Vi ses på den anden side.